Fordi du altid mente, at når jeg starter med den, så vil det komme til at koste dig dyrt. Men denne gang er det ganske gratis. Du har altid sagt, at de 2 største huller i din lomme var mig og mor. Men jeg skal nu også skrive under på, at Peter heller aldrig er blevet gift med. I det hele taget har Peter og mig aldrig manglet noget. Og det kan vi til dels takke dig for. Men du har også altid lært os en vigtig ting, nemlig at pengene ikke falder ned fra træerne, men kommer igennem hårdt arbejde. Specielt du og jeg har haft vores kampe og diskussioner. Specielt i mine teenageår, hvor jeg var knap som medgørlig med anden. Og jeg skal da gerne indrømme i dag, at jeg ikke har været helt nem. Men til mit forsvar vil jeg også sige, at du sjældent gav lov til de store udfordringer dengang. Ikke uden en heftig diskussion i hvert fald. Specielt da jeg begyndte at interessere mig for det andet køn, var du særligt foragt. Jeg er sikker på, at dem kan give mig ret i, at han var udsat for et større forhør første gang, jeg fødte. Hvilket heller ikke fandt sted uden en større diskussion ved aftenbordet, hvor jeg plagede, om dem ikke godt må komme og besøge mig, for vi var jo altså bare venner. Jeg kan nævne rigtig mange situationer fra mit teenageår, hvor jeg synes, du har været dybt uretfærdig. Men nu er jeg blevet ældre og meget klogere. Må jeg sande, at den sætning, du så tit sagde til mig dengang, bare vent, når du bliver ældre, så vil du sande, at den gamle skulle have ret. Den er sgu egentlig meget rigtig, kan jeg se det. I bund og grund ved jeg jo godt, at grunden til, at du overbeskyttede mig dengang, det var og er, at jeg nok altid vil være fars pige. Når jeg virkelig har haft brug for hjælp, så har du altid været der for mig, og det skal du have tak for. Mange siger, at vi to ligner hinanden. Vi er lige stædige og snaksalige. Men ved du hvad, det er jeg sgu kun stolt af. Jeg håber, jeg en dag kan give dig og mor lidt igen som tak, fordi I har gjort for mig. Og til sidst så vil jeg bare sige, at jeg elsker dig, far, og ønsker dig det bedste i mange år fremover. Må jeg bede forsamlingen om at rejse sig og råbe fra? For du er et rigtig godt menneske. Du er altid i godt humør, og du er sjov at være sammen med. Vi to har kendt hinanden siden I flyttede på Gudenavej i september 2001. Siden har Gudenavej haft flere navne. Blandt andet Borgmestræde og Guldkys har jeg også hørt. Jeg ved ikke, om det kommer på grund af dig. Men det ændrer ikke ved, at I flyttede på Gudenavej, fik jeg en rigtig god og storsindet kammerat. Jeg kan næsten ikke nævne alt det, du har inviteret til. Men noget skal vi da have med. Du har inviteret på jagt i Ungarn, i Afrika, budt flere gange i Polen, og til sidst vil jeg nævne Skotland, som vi da ikke går frem til i år. Axel, du kigger jævnligt ind, når du kommer fra arbejde. Det vil jeg gerne sige dig tak for. Vi er med til at gøre dagen lysere. For som før nævnt, er du altid i super humør. Og så vil jeg sige, et par lokale nyheder, at du skulle også brug for. Da vi to lærte hinanden at kende, var du meget jagtinteresseret. Det er du stadig. Men i dag spørger du mig til frokost. Du har den største interesse i fuglejagt. Det er det mest sociale. Og så er vi også sikre på, at der altid bliver skært god mad. Nu skal folk ikke tro, at de kun tænker på mad. Det er trods alt jagt og samvær. Og så vil jeg gerne sige til dig, Axel. Du er rigtig træls og så sygepost til. For du er meget velskydende. Og det der med, at du har ondt i ryg og ben, det kan slet ikke ses. Du står nærmest ligesom sådan en spiralfjerde. For du kan nemt række ind over nerveposten, og samtidig skyde de fugle, der kommer over. Axel, så vil jeg sige, at du har en kontant holdning til mange ting. Jeg kan ikke sige, hvor du står rent politisk eller holdningsmæssigt, men jeg kan sige, hvad du ikke er. Du er absolut ikke socialdemokrat. Du er med garanti heller ikke missions. Og du er i hvert fald heller ikke næring. Jeg mener heller ikke, du er doven. Fordi så spørger jeg sådan en mandag, hvad har du egentlig lavet i weekenden? Og så kommer der en smør af det.
den muldvarp var meget mere. Så er jeg siger, men Axel, alt det har du ikke gjort alene. Og så kommer det lidt stille. Ej, fætter John på hvor. Jeg vil gerne til slut takke dig for de hundredvis af timer, vi har haft sammen. Det er altså på jagt, på restaurant, ved køkkenbord, eller hvor vi nu mødes. Hvor jeg ved, så skal der om rejse. Så i stedet for, så har jeg jo lavet en lille tale til dig. Vi har jo kendt hinanden, siden du købte borgmesterrace nummer 21. Men inden da, der har jeg jo selv været barn, Axel, og der var jeg ivrig læser af Huckleberry Finn. Jeg var dybt imponeret over hans mod og de drengestreger, han med sin velstand på. Huckleberry Finn handler, hvis ikke I ved, kort fortalt, om gavtyven Huck Finn, der sammen med Lea Slavens hjem begiver sig ud på et dramatisk eventyr ned og langs af Mississippi-flodens bredder. Begge er de på flugt. Slaven hjemmefra til sin liv i fangenskab, Huck for sin fordrukken og voldelige far, og en omsorgsfuld, men dog noget strammetalende tante, der med møje og besvær og uden held forsøger at sætte skik på. Sammen kommer de to ud for et hav af dramatiske hændelser. Et eventyr, hvor tømmerflåden bliver deres fælles holdpunkt. Da jeg mødte dig, og du begyndte at fortælle om din barndom i Sale, og om hvad du lavede med Fætter John og jeres øvrige kammerater, ja, der blegnede gamle Huckleberry. For alt fra tømmerflådebyggeri, bygning af huler i skoven, gedefangst på Mississippi, læs Tange Sø, dyreplageri, smårapseri, plagerier og ikke mindst på pagt og fruen på præstegården hører til dagligdagen. Og når fader opdagede det, så sprang jeg valusinger på frækhederne. Men Axel, du er ikke blot en god fortæller. Du er også en god ven at snakke med, for du er drevet af en ubærlig nysgerrighed. Du spørger ind til alt, og hvad laver din fatter så? Og hvor er du barnefødt? Og hvad har du lavet i weekenden, og alt det, som Kurt også har været inde på? Du vil meget, meget gerne høre ind til, hvad vi andre laver. Overdådighed kan ikke overdrives. Det er et citat af Claus Dalby, forlagsdirektøren, ejer af Clematis, ham der har fotograferet i Høs have og lavet en stor flot bog af det, jeg ved for sent. Han siger, at overdådighed kan ikke overdrives. Det gælder også for dig, altså. Uanset hvad du omgiver dig med, så er det mindst størrelse 3XL. Det er lige fra biler, jagt, udstyr, jeg selv tøjstørrelse. Den, der gemmer til natten, gemmer til katten, siger du. Med andre ord, Karpe lige en fri dagen i dag. Du ved aldrig, om du får chancen i morgen. Det er også dit motto. Skyder man det ikke, får man ikke. Du er jo inde på det. Jeg har faktisk taget en ny gave med til dig. Jeg vil da gerne have, du lige en lille ekstra ting. Hvis du tager bånden af, så kan den åbnes i siden. Du behøver ikke gribe papiret fra hinanden. Lad os se, hvad det er. Det er fandme en god gave. Det er krydderfedt fra Lars Vestergaard, hvis ikke I ved det. Foie er Axels livret. Det kan man købe i butikker. Men dansk krydderfedt, når det er bedst, det er en kulturarv. Og man skal gøre sig fortjent til at få det. Og det har vi gjort. Jeg har den gamle ost. Du ved, der er 3 ting, du elsker. Det er rigtig god mad og vin. Det er jagt. Og så er det Brita, dine børn og børnebørn. Og rækkefølgen er tilfældig. Vedrørende mad og vin. Vedrørende mad og vin, så vil jeg sige, at man kan nærmest kalde dig madglad. Det er i hvert fald et faktum, at du trives godt, og at du sammen med Kurt i denne sommer har givet navn til 2 madsvin hos Vinderbil. Og jeg vil også sige, at hvis man tilfældigt lægger vejen forbi dit kontor i Sale, så er du ofte inde på en hjemmeside for et eller andet 5-stjernet borgmested, hvor du ser efter månedens menu, fordi man ved jo aldrig, om man skulle få lov at komme sådan til. Du har i hvert fald været på de fineste spisesteder i det her land, og du kan altid snakke mere om, hvad der er på spisekorten, og hvad der findes af gode vinde. Og vedrørende jagt, så vil jeg gentage Claus Dalbys ord. Overdådigheden kan ikke overdrives. Da jeg første gang fik en jagtinvitation for dig, der var det til Øbakker.
Jeg kom fra et miljø, hvor vi var mange, der lejede et lille stykke jord. Vi havde selv madpakker med, og en pakke Patron med 25, den holdt i flere år, for det var sgu ikke meget. Da jeg kom med dig til Øbakker, jamen du var lejer af 600-800 tonant, du ved selv, hvor meget det var. Og da vi skulle have frokost, så jeg tænkte, vi skulle ikke have madpakke med, hvad fanden skal vi så have, der var ikke så meget at se. Men så kom Kongsbro-bilen jo kørende, med varmt bad og det hele. Og da vi kom til Branden sidst på eftermiddagen, så lå det over 100 stykker vildt. Og siden så har du været lejer på lignende areal på Frisenborg, hvor der har været hjortevildesjagt. Du har været, som Kurt har nævnt, på utallige udenlandsrejser, hvor jeg har været så heldig at være med i Sydafrika. Og der har simpelthen aldrig manglet noget. Så jeg vil bare sige, at hvis der var nogen, der sagde Greve af Verona, så tænker jeg bare på, at det er sådan nogen, jeg har fået lov at kende ved at være nabo til dig. Nogen ikke i her i selskab skulle være tvivl om, hvor meget vildt du har nedlagt. Så vil jeg bare sige, at den jagtstue, som er hjemme ved Friis og Axel, som er totalt udtammet med trofæer, det udgør kun en lille del af alle de fugle og dyr, der er og pænt til sammen med skud. Og så vil jeg også, som Kurt har fremhævet, sige, at du skyder fantastisk både med fugle og hav. Vedrørende din familie, som du jo også elsker, så er tonen mellem dig og Britta altid kærlig og drilsk på én gang. De kender hinandens særlighed og respekterer den. Og både Mettes og Peters bedrifter, dem hører jeg også ofte om, hvad enten det så er på sekretærjobbet på fertilitetsklinikken i Skive, eller Peters propelgang. Emma og Philip er utvivlsomt som også de skønneste børnebørn på jorden, og der går nok heller ikke lang tid, inden vi kommer til at høre om deres bedrifter på jagtmarker eller på fiskeri. Så vil jeg lige sådan nævne, hvad du hader. Kurt har været lidt inde på det. Smålighed. Det er okay at være fattig. Det kan være et vilkår. Men smålig. Nøgleregning. Ikke at give noget ud, selvom man har rigeligt. Det kan du slet ikke. Helligrøve. Destinationsfolk, der tror, at det er bedre end vi andre. Kapelaner og den slags. Præste fruens søn, ikke? Jehovas vidner ikke er for glemme. Det er være kuldekyst. Og så at blive snydt. Det kan være så i aftaler eller handel. For eksempel har vi to en aftale om, hvad vi skyder af bukker om sommeren. Vi kunne ikke drømme om at skyde andet, fordi som du siger, vi har ikke aftalt nogle dumme bøder, så det er ganske ikke utænkeligt. Og i handel, så tror jeg heller ikke, du bliver snydt. For du sikrer dig altid pengene, inden varerne forlader butikken, og her må man gerne betale kontant. Så er der faktisk en fjerde ting, det her med at købe tøj. Du er altid ulastigt klædt, men det er ikke dig, der køber tøj. Det er Britta. I modsætning til Britta, så havde jeg ikke engang været med dig, at du købe tøj. Det var dengang, vi skulle til Afrika. Der tog vi jer, og skulle derned til Magnat Lars. Det er jo den ene tøjbutik, men en jagtbutik, som sælger tøj. Der købte vi skjorter og hatte, og vi havde en fornøjelig tur. Men jeg kan godt anbefale dig, som jeg på Rigsbød at købe tøj. Sidste lørdag var jeg i Viborg sammen med Hanne, for at sætte point ind, Hanne skulle have på tøj. Og jeg møder din søster Hanne og Svore. Hyggeligt. Hvem møder vi lidt efter? Vi møder, Bøsse med Peter Langvad. Han var nemlig også ude med sin kone og købe tøj. Vi hyggede os i en butik, han var meget med at stå og snakke og få kakao. Og vi satte point ind samtidig. Det var vældig godt. Så er der lige en femte ting, jeg vil nævne, så nu kommer jeg i tanke om det der med Afrika. Du er ikke vild med dans. Dengang vi var i Afrika, der var de sorte, de underholdt om aftenen med at lave sådan noget stammedans. Og for at ligesom at lære os rytmen omkring, hvordan man kommer ind i, så blev vi selvfølgelig fuldt op til dans. Der vil du ellers sidde og få din bar. Axel, du er en ven. Både i modgang og medgang. Da jeg var syg for et år siden, der var du altid til stede. Det skal du have tak for. Og hvis traktoren går fast midt på marken, så er du der også med det samme. Du er faktisk også vores lokale vagt. Vi har hjælp på hunden og rejse. Det skilder vi ikke med, men det er faktisk sådan, at mine drenge flere lejligheder, når de har været nede på ejendommen, har haft besøg af dig, for du skulle lige se, hvad det var for en frem der holdt for os. Jeg oplevede det selv her i november, da vi havde 1 års gennemgang af vores nye hus. Arkitekten var kommet kørende i en hvid jeep, langsomt hen ad gulden vej for at finde adresse. Tømmeren kom i sin varebil, og kort efter kom Axel for det. De så sgu lidt myst. Det skulle du have tak for, Axel. Der er ingen røver, der føler sig trygt derude. Kære Axel, jeg kunne sige meget mere om dig og vores fælles oplevelser. Men jeg vil stoppe her og blot slutte med at sige dig rigtig mange tak. Ikke blot for de gode naboskab, men nære venskab, som vi to har fået sammen. Og jeg vil glæde mig til, at det snart bliver forår, så vi kan starte vores ture i Preussen om
eftermiddag efter arbejdstid, se efter vildt, tælle råvildt, se hvilke bukke den synes i år. Det er nogle af de bedste oplevelser, vi har sammen. Der får vi snakket, og vi får kigget. Så vil jeg gerne slutte med at rejse og finde selskabet om rejse. Leve, og det er altså en foregående 60 minutter. Axel, længe leve! Hurra! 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 Nu kommer der et indslag i Axel, som jeg tror, du bliver meget glad for. De, der står bag det indslag, det er din mor, det er Britta, det er Peter, det er Mette og Nip, det er Hanna og Søren, og det er Bente og Jørgen. Så godt imod Anne-Lise Korning og Jesper Ro. Nej, det er du ikke. Nej, det vil jeg godt, men det gør noget andet. Altså, kan vi være her? Må vi være her? Ja, det er godt, hvad jeg var. Ja, vi har taget en masse med, fordi jeg har sammensat et fantastisk program, synes vi selv. Der har været nogle ønsker, og dem har vi prøvet at opfylde så godt vi kunne. Og dem vi ikke har kunne opfylde, der har vi fundet noget, der var meget bedre. Ja. Er du ved at være klar? Ja, det er lige om lidt. Du kan ikke se noget. Sådan. Er du ved at være? Bare sige noget mere. Ja, jeg kan jo starte med, nu bliver vi præsenteret med navne, men det er jo ikke altid nok, vel? Hvis jeg skal præsentere pianisten, så hedder hun Anne-Lise Korning. Det er blevet sagt, hun er ude over at være organist i Fredenskirken inde i Aarhus. Har hun været organist i Lyngå, der er måske nogle af jer, der kender hende derfra. Og så er hun gift med mig. Og det skynder jeg mig lige at sige, fordi når jeg sådan kigger ud over selskabet, så kunne der godt være nogle herrer, der kom op og sagde, nå, kommer du ofte her, eller hvad? Jeg kan godt se det. Og jeg hedder Jesper Bro, så hedder jeg også Jensen, det er et købenavn. Og jeg er til daglig operasanger. Meget ved den Jyske Opera, har været det i 32 år. Jeg startede som 8-årig. Og jeg hører til den stemmetype, der hedder bas, hvis I ved, hvad det er. Jeg ved ikke, hvor meget I ved om sådan den menneskelige stemme, der er de høje kvindestemmer, det er det, man kalder sopraner. Så er der de dybe kvindestemmer, det er dem, der hedder alter. Så er der de høje mandstemmer, det er dem, der hedder tenorer, og så er der de rigtige mandstemmer, det er dem, der hedder basser. Så er vi med på det. Hvor langt det er ligesom med militære. Ja, militære, ja. Det er basserne? Ja. Nej, jeg er ikke sådan en bas. Jeg er sådan, man må kalde for. Ja, der er mange slags basser. Der er jo wienerbasser, ikke også? Og englebasser. Ja, og grisebasser, vel? Et af ønskerne, som jeg ved, at du godt kan lide, det havde været den her. Vi skal en tur til Amerika. Så nu det havde jeg været til nord. Så havde jeg sunget om kærlighed og pipfugle og sådan noget pjat der, ikke også? Men det gør basser ikke. De synger om store floder. Og det er lige præcis, hvad den her handler om. Det er nemlig Old Man River fra Showboat. Så den lægger vi hårdt ud med. Og den står, hvor den skal. Ej, hvor er det godt. Ja, men det er alt sammen. Ja, men hvor er det fantastisk, og når du så begynder at trykke på de der nuggets. There's an old man called Mississippi. That's the old man I don't want to be. What does he care if the world's got trouble? What does he care if the land ain't free? Old man river, that old man river, he must know something, but don't say nothing. He keeps on rolling, he just keeps rolling along. They don't plant taters, they don't
just keeps rolling along. You and me, we sweat and strain, body all aching and racked with pain. Tug that barge and lift that bale, you get a little drunk, and you lands in jail. But I keeps laughing instead of crying. I must keep fighting until I'm dying. But old man river, it just keeps rolling skyder bedre end dig. Og ikke nok med det, hun har oven i købet en pige. Så nu bytter vi lige rundt, så jeg sætter mig over og spiller på klaver. Det er sådan med Annie her, hun er fantastisk dygtig til at skyde. Men det der med drengene, mændene, det går ikke så godt. Og jeg har sådan tænkt på, hvad ville det nu være, hvis det nu var dig, Axel? Det ville være det samme, fordi du skyder jo fantastisk godt. Men det ville være det samme, hvis du nu var helt vild med at hækle. Ikke også? Hvordan vil du så få ramt på en pige med den? Ikke? Det er sådan lidt den samme situation, Annie her. Men vi kan jo prøve at høre, hvordan det går. Jo, min mor, hun blev skræmt af et skud som gravid. Derfor blev jeg så skræmt med gevær. 10 år! Bang, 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 bang! Bang! Og jeg øver mig dagligt en hel times tid. Men hvad er det egentlig værd? Mit skud rammer pletten, så gang er ud af 13 med gevær. Jeg er selvsikker, og jeg nedlægger tyrer, men bliver så skræmt af fyre. Så hvordan bliver en mand skudt i mig? Til skudkonkurrencer har mændene ingen chancer. Jeg er selvsikker, jeg er sej. Men hvis fyrene er pæne, får jeg gelé i knæene. Så hvordan bliver en mand skudt i mig? En som mig, en som mig. Ja, hvordan bliver en mand skudt i mig? Men der er en mand, der vil købe diamanter eller silkestår fra Shanghai. Hvilken mand køber kjoler til en med 2 pistoler? Det kunne skræmme en gut af det krudt, jeg har skudt. Så hvordan bliver en mand skudt i mig? Nu skal jeg have fat i de der mange rekvisitter, jeg har taget med. Ja, jamen, jeg kan opstå, du kigger. Hvad skal det dog blive til? Ja, det er... Du kan ikke gætte, hvad det er, vel? Ja, men vi kan godt se, at det er en guitar. Men det er en country-guitar, fordi den har stålstrenge. Og stålstrenge i forhold i modsætning til en normal guitar, de har sådan lidt hårde klang.
lige før jeg skal til at snakke sådan lidt nordjysk, ikke også, man står der i stedet. Det var meget bedre, ikke også? Almost heaven, Blue Ridge Mountain. Ej, for helvede, det er fordi, det er så koldt. Det var da helt vildt. Det kan slet ikke tåle alt det der mere. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains. Then for the breeze comes a country road. Take me home to the place where I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country road, country road, take me home to the place where I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country Nyt instrument, som jeg ikke mestrer helt så godt som sangen, klaveret og guitaren, men dog behersker godt nok til at... Kan det få mere? Ja. Jeg har øvet mig helt vildt. Jeg har gået på aftenskole hele sommeren. Sådan. Det her, den lille sag, den her. Den er næsten lige så meget som... som Axels morgenmad. Sådan. Sådan. Og ja. Og nummeret har en anden titel, men vi har valgt at kalde det for Brazilian Fantasy, fordi det nummer egentlig hedder er sådan lidt ikke særlig flatterende. Men skal vi tage det? Ja. Ja, nej, du må hellere tælle for. 1, 2, 3, 4. Ej, det var ikke helt rigtigt. Small and white, clean
Mit liv er knap en flaske hver, jeg er her kun på pant. Men du er mig evig kær, du kærlighedsgesand. Mit navlesul, min fede vom, som er mig til besvær. Bedyrer du synes om, du er mig evig kær. Men hvordan skal jeg ligne mig ved dine smækre mål? Jeg drikker sjælen i din krop af bredfyldt hofteskål. Han var en stor bas på mange måder. Og han gjorde den her kendt og elsket. Og det er sådan en lille aftenbøn. Med et lille smil til